Mange unge med handicap gennemfører aldrig en ungdomsuddannelse som gymnasium eller erhvervsskole. På Vejle Campus er de dog gode til at få unge med handicap til at gennemføre. Derfor besøger DF-formand Kristian Thulesen Dahl i dag uddannelsesinstitutionen. Nikolaj, nu fortæller du, hvad du sidder og laver. Jo, jeg er i gang med at ændre et user interface fra touch control til user control. Og mens Nikolaj fortæller om sit arbejde til gæsterne, så skal vi lige høre ham helt privat, hvordan det er at tage en uddannelse på Campus Vejle. Det er da udmærket med at stoppe, tage bussen hen, og så er jeg her, så længe jeg er, og lærer, hvad jeg skal lære for at kunne få et job i fremtiden. Synes jeg er udmærket. En af de gode ting ved at gå på ASPIT er, at lektier ikke rigtig findes på dagsplanen. Nej, ikke mindre man selv har et projekt, man vælger at arbejde på. Så vi lærer det, vi skal i skolen, og det plejer at være nok til, at vi kan klare eksamenerne og så videre. Så det synes jeg er fint. IT er mange ting, og måske kan vi få lidt mere info om præcis det, som Nikolaj beskæftiger sig med. Det afhænger af, hvad for et fag. Lige nu har vi software development, så det er en masse programmering, objektorienteret programmering og user interfaces og alt sådan noget. Turen gik videre til Unik Systemdesign, der har haft glæde af at få en af de nyuddannede elever ind i en fast stilling i virksomheden. Godt, velkommen til. Lad os høre synspunkter om uddannelsesinstitutionen fra en af gæsterne, der var med på en runde i dag. Campus Vejle Lærer med Aspit er jo en fantastisk ting, som jo både for de unge med handicap, som kommer igennem, men jo også for samfundet er en stor gevinst. Efter at have været med på en rundvisning og hørt om skolen, har Torkel fået et positivt indblik i uddannelsen. Jamen, jeg har jo fået indtryk af et sted, som gør det, som vi synes, der er det rigtige. Laver individuelt tilrettelagte tilbud for unge med handicap, så de kan få et tilknytning til arbejdsmarkedet, når de er færdige med deres ungdomsuddannelse. Det er jo det, der er hele humlen. Det skal være baseret på fleksibilitet og på viden om handicap. Der er ikke mange steder, hvor personer med handicap kan komme på skolebænken og følge med i timerne på eget niveau. Det her burde være et tilbud, som var udbredt til mange flere steder i landet, fordi det her hjælper en gruppe unge, som kan bidrage til samfundet, som gerne vil bidrage til samfundet, men som ikke har forudsætningen i det almindelige uddannelsessystem. Så derfor er det her jo en fantastisk ting, som burde udbredes. Torkild Olsen er ikke den eneste, som fik hørt om en velfungerende skole i Vejle i dag. Jamen, jeg har fået et rigtig godt indtryk. Alt det her handler jo om, at unge mennesker får et reelt tilbud om en uddannelse, og hvor man fokuserer på deres kompetencer, i stedet for at fokusere på det, man ikke kan. Og der synes jeg, der er nogle succeshistorier herfra i hvert fald at tage med videre, når vi skal have udbredt STU'en til hele landet, så det fungerer alle steder. Rundt på turen fik DF-formanden også nogle gode snakke med eleverne. Ja, der var nogle af eleverne, som stillede beredvilligt op og svarede på spørgsmål, og som jo også dokumenterede det, jeg synes er det helt afgørende her, nemlig at man kan sige, at alle får et tilbud, uanset hvad de egentlig kommer ind med af forudsætninger, og at man så kan sørge for, at man får unge matchet med en virksomhed, som også kan få gavn af de unge, og hvor de unge får noget livskvalitet, det er jo rigtig, rigtig godt. Politikernes parti er opsat på at få flere ting sat i gang med handicapuddannelser. Ja, altså vi føler faktisk et ejerskab til hele den her STU-konstruktion. Vi føler i hvert fald et stort ansvar for, at den fungerer, fordi vi synes, at alle unge skal have et reelt tilbud. Og vi ved ud over landet, at der er mange steder, hvor det ikke fungerer. Der er kommuner, der holder man kan sige, de unge hjemme i eget regi, man ikke kan levere et ordentligt tilbud. Og der skal vi jo finde en model, der sikrer, at de steder, at der får de unge nogle bedre rettigheder til så at komme derhen, hvor man faktisk er i stand til at give dem nogle bedre uddannelsestilbud. Det var Kristian Thulesen Dahl fra Dansk Folkeparti, der i dag kiggede forbi Campus Vejle, og han fik et rigtig godt indtryk af institutionen.